Velkommen til Riders Cup. Det er jo sommer, og vi er lige op over til at starte med at gøre klar her til vores to stævner. Vi har den sidste weekend her i juli, der har vi jo et landstævne, hvor også der er DM for hold. Landstævnet vil vi også se nogle udenlandske ryttere, og vi har valgt, at dem, der bliver fra det fra landstævnet til det internationale stævne, de står gratis i bokse, og vores køkken og så videre vil være åben. Så tidsrummet er mandag, tirsdag ind til det internationale starter om onsdagen ugen efter. Der er mulighed for at stå her. Vores internationale stævne er jo et tostjernestævne i år, og der vil være pladser fra, her nær sagt, nedfra og så ellers op til de høje, men fra 115 tror jeg, at mindste klasse så op efter. Og der er youngsterklasser, og der har vi valgt at tage både 5, 6 og 7 års. Så der er masser af muligheder for at fylde lastbilen med heste og så komme til stævnen her. Riders Cup teamet glæder sig rigtig meget til at byde jer velkommen til de to weekender. Vi vil gøre vores bedste for at servicere jer og lave gode forhold til jer. Og vi håber, I vil støtte op om både stævnet og også både som rytter og som tilskuer. Tag jeres venner og bekendte med. Vi er sikre på, at vi får nogle hyggelige weekender sammen.